Har vi Kim Stær med os, som vi har tænkt os at stille et par spørgsmål. Ja. Hej Kim. Hej, Ahmed. Jeg vil gerne stille nogle spørgsmål omkring islamisk stat. Ja, det skal være meget velkommen. Tak. Først og fremmest, nu når du ser islamisk stat i medierne, og hvad du hører om det, hvad er det så, du tænker om det? Jeg synes, det jeg ser i medierne, det er meget voldsomt. Og jeg bliver ærligt talt lidt nervøs, også fordi de fylder så meget i mediebilledet. Og jeg tænker, at jeg bliver faktisk lidt nervøs for, at det 3. verdenskrig, der er ved at bryde ud. Jeg er nervøs, når jeg hører om det. Okay, så der er idé om at få indført et kalifat i Mellemøsten, og de har også planer om at gå over til hele verden på et tidspunkt. Ja. Så den med kalifat, den er du ikke med på? Nej, det er jeg ikke. Jeg mener, at demokrati er den rigtige styreform. Og det med at leve efter, at styre et land efter en sharia-lovgivning, som er mange hundrede år gammel, det tror jeg ikke rigtigt på. Jeg tror, at en lovgivning den er nødt til at forandre sig og være dynamisk og hele tiden være i forandring, så det er tilpasset det samfund, som vi lever i. Jamen, og en af de moskéer, faktisk er i Aarhus, der siges at have forbindelse til islamisk stat, det er Danmarks Moské over i Grimhøj. Ja. Man har også salafistiske imamer, og der tidligere har udtalt, at de støtter IS og støtter ideen om et kalifat i Danmark, blandt andet. Og der er også snak om, at den måske skulle lukkes. Og hvad siger du til det? Jamen, jeg er jo lidt splittet. Altså, jeg synes jo, alle mennesker har ret til at udøve deres religion, og jeg synes, der skal være en moské i Gellerup. Men jeg bliver, som jeg sagde før, lidt nervøs i forhold til, at noget af det, jeg har hørt i medierne, det er, at der er rigtig mange af de danske hellige krigere, der tager ned og kæmper for kalifatet, at de kommer fra den moské. Altså, jeg synes, det er problematisk, hvis man vokser op i Danmark, at man så har den der idé om, at man gerne vil gå i døden for et kalifat. Yes. Det var det for i dag. Tak til dig, Kim. Ja, det er jo. Det var det første interview med politikeren Kim Stær. Vi har denne interview med Fatima Awad, som er mor til 5, islamist og flygtning fra Syrien. God fornøjelse. Vi har Fatima Awad her, som vi gerne vil interviewe. Hun er mor for 5 børn, og hun er en flygtning fra Syrien. Hej Fatima. Goddag. Hvad synes du om islamisk stat? Altså jeg er jo meget for islamisk stat. Der er jeg, fordi at jeg tænker, at jeg godt kan lide sharia-lovgivningen, fordi den er god til at holde styr på mange ting, og dem, som skal straffes, bliver straffet. Har du så hørt noget om Grimhøj måske? Jeg har valgt ikke at tage så meget del i den sag, fordi det er min mand, der tager sig af og hører mere om det. Jeg er jo blot derhjemme ved børnene og leger med dem. Ja, hvad synes du så om de unge, som der tager til krigen i Syrien? Det synes jeg er dejligt, at der er nogen, der gerne vil hjælpe med at tage ned og drage i krig for vores vaterland. Ja. Vil du så godt gerne have dine egne børn til krig? Ja. Jeg håber, mine sønner er dem, som gerne vil tage ned og gøre det her for Allah og for vores allesammens skyld. Hvad synes du så om en kalifat? Det bryder jeg mig godt om. Jeg kan godt lide kalifat. Jeg kunne godt tænke mig at få det indført, fordi jeg kan godt lide, at hele sharia-lovgivningen var gældende i hele staten. Hvad synes du så om deres strafmetoder? Det kan jeg lide. Jeg kan godt lide hele den straffemetode, der er. Hvis du ikke kan tåle, at der bliver gjort det ved dig, den du skal lade være. Så derfor så er det helt okay, at man får for eksempel hugget en hånd af eller noget andet, fordi du har fortjent det. Men du ved vel ikke, at hvis sharia-loven bliver indført her i Danmark, så vil du faktisk blive straffet lige nu? Hvorfor det? For du kan tørklæde helt op til. Jeg har fået lov af min mand, og nu er der ikke sharia-lovgivning i Danmark. Var der sharia-lovgivning her i Danmark, hvor jeg sidder nu, den jeg har tørklæde helt op til her. Tak, Fatima. Ja, velbekomme.